Velkommen til Copcast Halloween Special, og det er altså ikke for at sidde og lege ekstra uhyggelig af småvisker eller taler lavt. Det er simpelthen fordi hele familien er gået i seng, og jeg orker ikke at vække dem her i de sidste redigeringer, inden vi skyder vores udsendelse ud. I begyndelsen af oktober måned, der fik jeg en småskør idé, og jeg skyndte mig straks at skrive til Andreas Brøns Riise og Martin Busk, og jeg skrev til dem, fordi jeg havde fået den skøre idé, at vi selvfølgelig skulle lave en Halloween special. Og hvad er det mest uhyggelige, jeg kan komme i tanke om i nyere Liverpool-historie? Og det må altså være dengang, at Roy Hodgson, han stod i spidsen for vores elskede klub. Så i forbindelse med en af vores normale Copcast-optagelser, så bad jeg dem lige om at blive hængende en times tid, sådan så vi kunne optage den her Halloween special. Det er der kommet en udsendelse ud af, og selvom at den er ret uhyggelig, fordi vi altså gennemgår det her halve år med Roy Hodgson ved roret, så håber vi alligevel, at du kommer til at nyde den. Rigtig god fornøjelse med Copcast Halloween Special. Second bottom right now in the Premier League. Liverpool have never been there. Is crisis too strong a word? No, I wouldn't say so. In crisis, we have many crises during the course of a year, so I don't feel it to be a crisis, because I think, quite honestly, the way we've played here today, I don't think. Andreas Brøns Riise og Martin Busk. Er I klar til at uhygge med mig og lytterne? Ja. Helt vildt meget. Helt klar. Lad os få sat scenen først. Fordi vi kan ikke komme udenom en Halloween special om Roy Hodgson-æraen i Liverpool. Den skal jo selvfølgelig ses med et solidt glimt i øjet. Og det er jo altså ikke fordi, at Roy Hodgson er en dårligere person af det her halve år i klubben. Det har bare noget at gøre med, at det på en eller anden måde har sat sig meget tydeligt i rigtig, rigtig mange Liverpool-fans erindring omkring en meget, meget svær og rigtig, rigtig håbløs tid. Og ligefrem uhyggelig tid. Vi er tilbage i sommerperioden 2010. Liverpool er sådan set ved at være til salg. Og Rafa Benitez, han er altså smuttet efter en temmelig trist sidste sæson, hvor Liverpool er ind som 7'er i tabellen. Man er røget ud forholdsvis tidligt i begge nationale cups, det vil altså sige både Liga Cupen og FA Cupen, og så er man altså røget bittert ud på reglen om udebanemål til Atletico Madrid i semifinalen i Europa League, efter man altså ikke klarede at kvalificere sig videre fra Champions League-gruppespillet. Så det er ligesom scenen. Lad os lige tage en ting først. Det er det her tomrum, som unægteligt bliver efterladt efter Rafa Benitez. Andreas, lad os starte med dig. Hvad var det, Rafa Benitez han efterlod? Var det en gigantisk rodebutik, eller var det forholdsvis til at tage nøglerne og så køre det videre? Hvad var det for en situation, Liverpool var i? Jamen, Liverpool var i en situation, hvor man jo 2 sæsoner forinden, i 8-9-sæsonen, havde været millimeter fra at vinde det engelske mesterskab. Og det havde været fuldt fortjent, hvis Liverpool havde vundet mesterskabet den sæson. Liverpool var på mange måder det bedste hold den sæson i England, og spillede for Rafa Benitez måske noget så sjældent som vanvittigt flot offensiv fodbold. Ender så med at løbe ind i nogle uafgjorte resultater, der gør, at man taber det på gulvet. Og den næste sæson går bunden ligesom ud af det, som jeg siger, en 7. plads, og det virkede meget, meget, meget deflated, det der var i Liverpool på det tidspunkt. Der har været for mange skader til Fernando Torres, men det virkede også som om, at der var et eller andet psykisk knæk i holdet der. Så kommer Roy Hodgson ind her. Der må man bare sige, at rygterne om, hvor sløj den trup, han overtog, var, de er stærkt overdrevne. Liverpool har på det her tidspunkt stadigvæk en trup med spillere som Daniel Agger, Steven Gerrard, Jamie Carragher, Xabi Alonso, Fernando Torres. Det er en rigtig, rigtig, rigtig fornuftig trup, som Roy Hodgson skal ind og overtage, men en trup, hvor det virker som om, der er noget mentalt arbejde, der skal gøres. Okay. Hvordan husker du den her sommerperiode, hvor Roy Hodgson, han altså får nøglerne? Sådan lettere underlig, men hvis man sådan lige tager tiden bare lidt tilbage, så i forhold til, hvor det er Liverpool står henne, for at følge op på det, som Riise siger, så befinder vi os jo også i den her tidslomme, hvor Liverpool mere eller mindre er sat til salg, hvor klubben under Tom Hicks og George Gillett, var det ikke sådan,
De var jo på vej til nærmest at smadre Liverpool ind i en konkurs-ting, og jeg husker faktisk i 2009, må det være, efteråret 2009, hvor Liverpool møder Manchester United på hjemmebane, der er jeg med i sådan en kæmpe demonstration ude foran Anfield, hvor folk, de er rasende, og vi ankommer der som forholdsvis smådumme danskere, og ved ikke sådan helt på daværende tidspunkt, hvad der foregår. Og det er virkelig voldsomt, og man kan sige, at hele den der periode er en vanvittig tid for Liverpool som fodboldklub, og det der raseri mod de amerikanske ejere på daværende tidspunkt også, det var en virkelig mærkelig og underlig tid. Og så går det, som Riise siger, sådan lidt på hælene i forhold til, eller dampen går ud i forhold til Benitez, og ind kommer Roy Hodgson der i sommeren 2010. Jeg husker faktisk Sammy Lee. Han i en måneds tid eller sådan noget har sådan en... jeg har lige ansvaret for dem, inden at man så signer Roy Hodgson. Og det var ham der, Christian Purslow, som... Er det ikke sådan, man udtaler det, tror jeg, det er. Som står i spidsen af det. Der er også alt muligt rod med ham, kan jeg huske, undervejs. Og bare et kaos. Altså, FSG kommer til i oktober, tror jeg, det er. Men det er kaos. Og ja, men... Så en klub, der på det her tidspunkt altså bevæger sig virkelig på kanten af det hele, og der er demonstrationer, som du altså også mere eller mindre frivilligt i hvert fald deltager i, og en del af, der er en masse forer og en masse opstandelse mod det her. Og så har man jo brug for ro, og man har brug for en sikker hånd på rattet. Andreas Brøns Riise, lad os lige kaste os over det, fordi vi kan jo ikke trække det meget længere. Nu har vi danset rundt om den varme grød til pas længe. Hvad i alverden er det, der gør, at det er Roy Hodgson, der er den naturlige efterfølger til Rafa Benitez i Liverpool FC? Det er et virkelig, virkelig, virkelig godt spørgsmål, og et spørgsmål, jeg har stillet mig selv helt utroligt mange gange. Det skal jo lige siges, at på det her tidspunkt, der er salgsprocessen i Liverpool på det niveau, hvor Liverpool er timer fra at gå konkurs der i oktober, hvor at FSG så kommer ind og redder dem. Haitian Gillette er i den grad også navne, der hører til i en Halloween special. En af de største katastrofer for Liverpool i nyere tid. Men salgsprocessen går faktisk i gang der, hvor der bliver sat ham her, Martin Broughton ind i april, og det er faktisk, han har faktisk det officielle ansvar for Liverpool, da Roy Hodgson bliver ansat der i juli. Og han ender jo senere med at spille en helterolle i Liverpool i forbindelse med salget til FSG. Men at ansætte managers, så frem til fald, det er ham, der har taget den beslutning. Det er ikke en af hans spidskompetencer. Roy Hodgson kommer fra den her sæson i Fulham, hvor de er gået i Europa League-finalen, som de taber til Atletico Madrid, så vidt jeg husker, og han bliver årets manager i England med den største margen ned til nummer 2 nogensinde i den prishistorie. Så vi kan sagtens snakke om, at det er Roy Hodgson på toppen af sin karriere i gåseøjne her, men Roy Hodgson har en spillestil, et navn, en facon, en attitude, som jeg havde meget, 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 meget svært ved at se, hvordan skulle flyve i Liverpool, og det gjorde den så heller ikke. Ja, fordi det er jo vigtigt at sige, det er jo en Halloween special, så vi skal rigtig uhygge, og i stedet for at sidde og få oplistet for meget, nu er det vigtigt at få detaljerne på plads, tak til jer begge for det, men i stedet for at hæfte sig så meget ved historien som sådan, så er jeg mere interesseret i at høre, hvad fanden tænkte de, da nyheden den tækkede frem? Altså, nu er vi jo ikke på smartphone-stadiet, i hvert fald meget, meget tidlig smartphone-stadie her, så det er vel tækket ind på noget bold.dk eller et BBC-feed eller et eller andet, da I læser den her nyhed om, Liverpool ansætter Roy Hodgson, eller de første alvorlige rygter fra troværdige kilder begynder at rulle. Hvad er reaktionen? Jamen, jeg var ovenud lykkelig. Altså, oven på Ollier og Benitez, jeg tænkte bare, hold nu kæft, det bliver... Gør jeg dig? Nej. Altså, vi tænker, nej, vi tænker jo netop alle sammen. Forhåbentlig tænker vi alle sammen. Hvad er den nu af? Hvorfor det der? Hvorfor kommer der en, på det tidspunkt, 62-årig manager, som har haft noget fint succes i Fulham, som er den klub, han nærmest, tror jeg, på det tidspunkt, han starter. Han blev forholdsvis tidlig træner i en ung alder. Svenske Halmstad starter han op i efter en meget, meget mislykket venstreback-karriere som spiller.
I 1976, og så kommer han til Liverpool i 2010. Og man tænker jo bare, at han har været i 13 klubber og haft 3 landshold sidenhen. Og han har jo ikke været nogen steder i mere end 1,5-2 år maksimalt. Og så har han den her periode på 3 års tid i Fulham. Og man tænker bare, at det er jo hjernedødt. Det er jo en hjernedød transfer at få ind. Rygterne går jo på, som jeg kan huske, at Kenny Dalglish også tilbød sig selv i en rolle som manager, men det var noget med, at han vist havde været for lang tid væk efter Celtic og Blackburn og Newcastle, og hvad han ellers var manager for, før han stoppede og blev ambassadør for Liverpool. Måske skulle man bare være gået med ham, frem for at vente til januar, men altså, ja, det var min tanke. Jeg kunne ikke forstå det. Altså. Hvad med dig, Riese? Hvordan, kan du huske, at du læste nyheden? Jeg kan sagtens huske, at jeg læste nyheden, og jeg plejer at være sådan rimelig afbalanceret og tænke, men lad os nu lige se på, hvorfor det giver mening. Og der var jo ligesom folk, der var ude og sige, og safe pair of hands, og det har også været en sæson, og han og så videre, og han har også primært skulle levere på mindre budgetter og mindre hold og sådan nogle ting. Så det kan jo godt være, at nu, hvis han får den her chance for at stå i spidsen for det her store hold, at han viser sig som noget andet, end han har været hidtil i karrieren og så videre. Og jeg tænkte hele vejen igennem, bull fucking shit. Det var simpelthen en af dem, hvor jeg tænkte, det her, det kan ikke gå godt. Jeg kunne ikke se en måde, hvorpå det her, det skulle blive andet end dårligt. Jeg tror ikke engang, jeg havde regnet med, at det ville blive så dårligt. Det må jeg så indrømme. Altså, jeg tænkte, fair nok, så det godt være, at han kommer ind og har en enkelt sæson, der er uoverbevisende, og han bliver hjulpet lidt af at have et godt spillermateriale. Så jeg havde nok ikke set det gå så galt, som det gik. Men jeg havde 0 forventninger til, at Roy Hodgson skulle være manden, der genrejste Liverpool. Men du har fuldstændig ret i, at som du sagde før, det her med spillermaterialet, altså truppen jo i og for sig var der, så man tænker jo, okay, så må det jo briste, eller for den sags skyld bære på baggrund af materialet. Men ja, der gik noget, der minder om en uge, så havde han bedt Daniel Agger om at sparke himmelbolde til Fernando Torres, og så tænkte man, super, nej, hvor bliver det her fedt, var. Det ender jo faktisk i stedet for at være komisk, i stedet for at være uhyggeligt, som opvaskerne i Riget, hvis nok får sagt. Men i stedet for vil jeg høre, altså, fordi det er min næste oplagte spørgsmål, men du har jo et eller andet sted besvaret det. Du kunne godt se trafikuheldet forud. Nej, jeg begyndte ikke at tage... Nu skal jeg også passe på, at jeg gør mig selv til Nostradamus her, for som sagt, jeg er faktisk ikke sikker på, at jeg havde set, at det ville blive så dårligt. Okay. Men jeg kunne bare ikke se, at det blive godt. Nej. Og jeg havde det svært med den her... fortællingen har efterfølgende været hos rigtig mange, blandt andet Roy Hodgson, at han aldrig fik en chance. At vi simpelthen var så hårde ved ham som Liverpool-fans, da han kom ind, at det var dømt til at mislykkes på grund af den giftige stemning. Og jeg er bare nødt til at sige, at det er simpelthen noget bræk. Altså, jeg for det første, så hørte jeg alt for mange Liverpool-fans være alt for positive. Alt for positive. Alt for faithful i forhold til, at nu skal vi også bakke op og støtte det her. For det andet, så kom Roy Hodgson ind, og som det første, det her siger man, den forhåbning, man kunne have, det er, sådan er det altid, når de her spillere, eller managers, der har gjort det godt i en lidt mindre klub, kommer op og får nogle bedre spillere, så kan man få den der forhåbning, der hedder, måske det ikke per præference, men per nødvendighed, han har spillet noget kedelig fodbold tidligere. Roy Hodgson havde for længst bevis, blandt andet i Inter, med et fremragende spillermateriale, hvor Roberto Carlos kaldte ham for den mest clueless træner, han nogensinde havde haft. At det var ikke det, vi snakkede om med Roy Hodgson, og ganske rigtigt, der gik ganske kort tid, så begyndte vi at spille Fulham-fodbold. Og Roy Hodgson gjorde så meget ud af at fortælle, ikke at tale sig selv op til at være på niveau med Liverpool, men at tale Liverpool ned til at være på niveau med Roy Hodgson. Altså, det var sådan noget, da han køber Paul Konchesky, så siger han, det er en vigtig spiller, fordi han ved, hvad det er, vi gerne vil. Der siger han det direkte, jeg vil spille i Liverpool, som jeg spillede i Fulham. Ikke? Det var helt forfærdeligt. Det var sådan noget med, han ser sig selv som sådan en fodboldens statesman, der har været ude, og han er meget anerkendt rundt i fodbold-Europa. Han har vundet mesterskaber i Sverige og i Danmark, og har været finsk landstræner og sådan noget. Meget anerkendt ude i Europa, snakker 8 sprog, eller hvor meget det er. Og så kommer han til den her backwater-by, Liverpool,
med sådan nogle entitled, mærkelige skavsertyper, der mener, at de har ret til, at deres fodboldhold skal spille på en bestemt måde. Han siger, og bare være i Premier League. han siger til Tony Barrett på et pressemøde, ham Tony Barrett, der senere bliver liaison officer, press liaison officer i Liverpool. Han stiller ham nogle kritiske spørgsmål. Så kigger Roy Hodgson på ham og siger, your problem is you're too scavs. Som nyslået, næsten eller relativt ny Liverpool-manager. Han havde så travlt med at fortælle omverdenen, at Liverpool ikke var for stor til ham. Men ikke fordi han var stor nok til klubben. Nej. Det var fordi, at Liverpool ikke skulle komme og tro, at vi var bedre end Roy Hodgson. Hold kæft, et trafikuheld, mand. Og vi har ikke engang nået til, at han er begyndt at købe ind. Du har kun nævnt Konchesky. Jeg har en hel liste af indkøb. Det er simpelthen så godt. Hvor er det uhyggeligt, hva'? Så stopper vi der. Riese. Paul Koncheskys mor kaldte i øvrigt Liverpool-fansene for skavskum på Facebook, da de begyndte at kritisere. Han var 29 år. Hans mor kaldte Liverpool-fansene for skavskum på Facebook. Hold nu kæft. Det er en god start. Ja. Det er en god start for alle. Godt. Nå, Busk. Retfærdigheden skal jo også have lov til at fylde lidt i det her program. Fordi vi kan jo ikke kun kaste om os med skidmøg og alt muligt andet, men er fandme også meget dårligt at sige. Alligevel, Liverpool mister jo Mascherano. Og han er jo en generational player, i hvert fald en af de helt store, må man sige. Virkelig fantastisk fodboldspiller, også i Liverpool-trøjen. Så hvad fanden gør Liverpool på transfermarkedet? Jo, lad mig tage dig og lytterne og Riese igennem en lille indkøbsliste her. Jonjo Shelvey, 18 år, bliver hentet for 1,7 millioner pund i Charlton. Milan Jovanovic, 29 år, bliver hentet gratis i Standard Liège. Danny Wilson, 18 år, bliver hentet for 2 millioner pund i Rangers. Joe Cole, 28 år, hentet gratis i Chelsea. Christian Poulsen, 30-årig Christian Poulsen, bliver hentet for 4,5 millioner pund i Juventus. Brad Jones, 28 år, for 2,3 millioner pund i Middlesbrough. Raul Meireles, 27 år, 11,5 millioner pund betaler man Porto for ham. Og sidst, men ikke mindst, som cherry on the cake, Paul Konchesky, 29 år, for 3 millioner pund i Fulham. Så skal der vindes mesterskaber, hva', Busk? Ja. Hvad tænkte du, da Liverpool ligesom lukkede og slukkede det transfervindue og sagde, det er det, nu skal vi ud og Europa hele verden? Ja, fordi en ting var jo tabet af Mascherano, noget andet var jo også, at vi mistede jo også guddommelige Aquiliani hedder han, glasbenene der. Nej, altså jeg vil sige det sådan, nu når vi har sådan en Halloween special, så var det jo uhyggelige indkøb. Altså på alle lederkanter. Shelvey er til dels undskyld. Jeg tror faktisk, han var et Rafa Benitez indkøb. Kunne meget vel være. Som jeg lige husker det. Han er også suverænt den, der af de her navne, du lige listede højt før, har spillet flest kampe. De øvrige, var det 6-7 stykker, du listede her, de har spillet omkring 110 kampe for Liverpool. Det siger jo alt. Altså, at de ikke var en større succes, end det de var. Og det er jo helt vildt, når man tænker tilbage på, at der har simpelthen stået en manager her, som ren og skær indbilsk, med en indbilsk facon har tænkt, det her, det går simpelthen ind og forøger Liverpools muligheder for at få et mesterskab, efter at det koksede i 0-8-9-sæsonen. Det er helt åndssvagt. Altså, jeg har ikke så mange flere ord, og det er nogle år siden, og jeg kan sgu ikke huske alt, hvad der foregik dengang, men noget af det, som jeg husker allermest tydeligt, det var de her sindssygt håbløse indkøb. Der var, jeg kunne på forhånd faktisk godt lide indkøb af Joe Cole. Ham havde jeg faktisk sådan småbeundret lidt i Chelsea. Synes han var en genial, i hvert fald på nogle områder genial fodboldspiller. Raul Meireles kunne også et eller andet, da han spillede i Porto og sådan noget, men det blev aldrig helt godt i Liverpool, og det gjorde det heller ikke med Joe Cole, som er det ikke noget med, han får rødt kort i sin debut? Jo. Så, altså, eller i hvert fald Premier League debut, men mod Arsenal på hjemmebane, som jeg husker det. Altså, nu har jeg glemt, hvad det var, du spurgte om, men det var uhyggeligt. Men det var mere, hvad du tænkte, da transfervinduet lukkede i, og du så stod tilbage med det her, så tænkte du, det er fandme uhyggeligt, du. Ja, det var noget af den stil. Var det ikke samtidig, Peter Schrøder, det er fandme uhyggeligt, du? Jo. Det er lige... det er nok nogle år. Eller to for inden, men jo, ellers. men hold nu op, altså. Men jeg kan faktisk huske, at lige præcis på den der front, der var jeg ikke
fuldstændig op en arms endnu. Altså det var jeg over Roy Hodgson, ansættelsen af ham, de her indkøb, det var ikke, altså der havde jeg ikke rigtig fundet faklerne og høtyvene frem endnu. Og det havde jeg blandt andet ikke, fordi at jeg ikke tænkte, at det her, det var førstevalg. Altså der var stadigvæk en trup i Liverpool, som han kom ind og overtog. Så er det rigtigt, vi har mistet Mascherano, men Lucas Leiva var altså ved at være verdens bedste defensiv midtbanespiller på det tidspunkt. Det er lige omkring det tidspunkt, han begynder at top-performe fuldstændig. Så jeg tænkte, det er ham, der skal erstatte Mascherano. Fint nok, så er Christian Poulsen der, som i øvrigt har været i store klubber på fine adresser. Det kan godt være, at han kan overraske. Joe Cole var jeg faktisk decideret begejstret over, at vi havde hentet ind på den her fri transfer. Og ellers så tænkte jeg, det er Hicks and Gillette, og klubben står og skal sælges, og så går man ikke ud og køber ind. De der billeder, der senere er der, hvor han sidder med Christian Poulsen, Jovanovic og Danny Wilson, ikke? Altså, det er jo blevet sådan noget, meme, mareridts fuel, man husker tilbage på. Lige i situationen der tror jeg måske egentlig, jeg var sådan lidt, nu skal Liverpool sælge, så må vi se, hvad der sker. Danny Wilson var et stort talent, kan jeg huske. Han var pissegod i Football Manager. Det gik jeg meget op i på det tidspunkt. Det var egentlig ikke. Jeg var ikke på den måde klar til at finde fakterne og høtyvene frem der. Indtil jeg så Milan Jovanovic spille fodbold, så skal jeg love dig for. Hvad var det, han kunne? Jamen, han var så dårlig. Han var simpelthen så ringe. Og jeg var faktisk en af dem, der mener, at vi taber mesterskabet i 8-9 på grund af vores fløjspillere. Vi havde sammensat verdens bedste midtbane, vi havde verdens bedste angriber, Fernando Torres, og så havde vi fucking Ryan Babel rendende rundt ude på kanten og pisse bolden væk. Jeg var rasende over, at vi ikke havde investeret bedre på de kanter. Albert Rieder, mand. Og så kommer ham der Milan Jovanovic, og min første reaktion, det var bare at tænke, jeg kender ikke manden, men det kan simpelthen ikke blive dårligere end Ryan Babel, det kan det ikke. Jeg skal love for, at jeg tog fejl i den ekspertvurdering. Hvor er du storsindet, at du på den måde ligesom deler ud af dig selv og dine egne fejl også. Jamen. Milan Jovanovic sammenhæng. Jamen, han var nemlig dårlig, og det var de jo alle sammen. Ja. Når alt kommer til alt, jeg sad jo med den der følelse dengang, at hold nu op, der er jo heller ingen linje i det her. Altså, der blev indkøbt en 18-årig, Danny Wilson, som den eneste linje, hvor man kan se, okay, der er noget fremtid her. Der kan godt bygges noget på det. Alle andre er jo, 27, 29 år plus. Det var Fulham-indkøb. Ja, det er jeg med på, men så er vi bare tilbage ved linjen. Jamen, jeg er med på, at data blev ikke brugt på den gang, som det gør i dag. I hvert fald en anden form for data. Men der var jo ikke nogen fremtid i dem her. Tror du ikke bare, det var hans shortlist fra Fulham? Men det er jo helt han kom ind og lagde men det er jo helt vildt. Altså, og så tænker han måske, jamen jeg skal også tilføje et par store stjernespillere, som ikke nødvendigvis, eller som er hævet lidt over Fulham, og derfor henter man Christian Poulsen i Juventus. Jeg ved det ikke. Altså, historien er, at han hentede Christian Poulsen, fordi han havde arbejdet med ham i FCK. Ja. Men det er da også helt sammenligneligt. Så det er jo... det er jo, ja, fantastisk. Hvad er det mesterskabet? Hvad må du have? Præcis. Du vil have en mesterskabstræner, så kan du da ikke sidde og klandre manden for... Nej, men altså... Ja. Zuma var for dyr. Til gengæld rykkede han John Flanagan op på første hold. Så. Okay. Ja. Vi skal lidt videre herfra. Andet end... jeg bliver bare lige nødt til... Er der nogen, vi ikke får nævnt herfra, når vi nu skal tale om, nu går sæsonen i gang? Fordi det er transfervinduet. Så er der nogen af spillerne, I bare lige vil knytte en kommentar til kort, inden at vi kommer til at glemme dem? Er de her indkøb? Er de her indkøb? Nej, jeg vil bare sige, at Christian Poulsen på det her tidspunkt, altså den eneste grund til, at han ikke blev vist ud hver eneste kamp for Liverpool, det var, at han kom så sent i tacklingen, og han havde ikke engang ramt manden. Det var helt vildt. Jeg var decideret chokeret. Jeg har egentlig altid godt kunne lide Christian Poulsen på en eller anden måde. Jeg har ikke tænkt, at det var helt bimlende vanvittigt, at han skulle spille i Sevilla, for eksempel. Er du sindssygt, hvor var jeg chokeret, da jeg så ham spille fodbold for Liverpool? Altså, det var decideret chokeret. Men fordi det er også det er lidt sjovt, fordi når man er i Liverpool og taler lidt om danske spillere i Liverpool med scouserne, så jo, vi har da vores få nævneværdige legender, for eksempel Daniel Ackermann, altså i særdelesheden Jan Mølby og så videre. Men når snakken så falder over på alt det, der så ikke fungerede, jamen, så bliver Christian Poulsen jo bare nævnt som det første. Jeg ved ikke, hvor mange scouser jeg har talt med om danske spillere i byen, sådan helt generelt. Altså, var det så stor en katastrofe
Jamen, han hang jo bare sammen med Roy Hodgson som en del af katastrofen. Han får 12 optrædener. Han får ikke 12 fulde kampe, men han får, som jeg husker det, 12 optrædener. Og altså, igen, manden har jo ikke på den måde en chance for at vise, hvad det er, han kan over en længere periode, fordi han bare uvilkårligt hænger sammen med en fuldstændig håbløs manager. Okay. Og altså, så kan vi tale Torben Picknick i stedet for. Hvad var det for et indkøb nogle år tidligere? Altså, eller en del år tidligere. Men det, altså, det var svært at få øje på. Men håbløs, ja, fordi Roy Hodgson var håbløs. Okay. Skal vi ikke have taget is og sådan nogle groer for, jeg rykker tiden frem, fordi vi nærmer os der, hvor man godt kan mærke, at hverken bremsen nede ved fødderne eller håndbremsen rigtig sådan gør det, de skal. Og vi kan bare se den her faretroende betonvæg eller pæl, eller hvad ved jeg, den står og venter foran vores Ford Escort, der vælter afsted. Jeg kører på motorvejen. Så jeg bliver nødt til at høre dig, Riese. Ford Escort. Nej, jeg ved ikke, hvad vi kører i her. Hvad det er for en bil, om det er en Taunus. Nå, Riese, en sæson går i gang. Og for helvede altså. Hvad er Roy Hodgsons spilfilosofi i Fulham? Jeg mener Liverpool. Hvordan husker du Liverpool gå på banen under Roy Hodgson, da sæsonen sådan for alvor går i gang? Jeg har virkelig gjort meget for at fortrænge det, vil jeg sige. Men nu skal vi ned i den uhyggelige mindekasse. Ja, præcis. Jamen, det er 100% det, han gør, det er, at han går ind og siger, nu skal vi rigtig i arbejdstøjet. Jeg har overtaget den her kriseramte storklub, der ikke er for fin til at skulle hoppe i arbejdstøjet, og så spille noget rigtig flot defensiv fodbold, hvor det gælder om at stå kompakt på banen, og så sparke nogle lange bolde op efter angriberne. Det var rædsomt at være viden til. Hvad med dig, Busk? Ja, jeg har ikke mere at tilføje. Det er jo... Det er tidligt at give op. Vi har ikke engang fået gang i sæsonen. Ja, jeg kan faktisk ikke engang... jeg har prøvet også at hidkalde mig nogle af de her indledende kampe, man så dengang, og det var jo et skrækscenarie i, hvordan du egentlig ikke skal have en fodboldfilosofi, hvilket han jo så heller ikke havde. Men kan det passe, der blev spillet en del af det her såkaldte 4-4-2-spil, som han også havde fremvist blandt andet han starter i første kamp med at smide Joe Cole på 10'eren. Og det var hele ideen var, at nu skulle vi genopfinde Joe Cole som 10'er i Liverpool. Og det var rigtig, rigtig spændende, fordi han var ofte endt ude på kanten i Chelsea, som hver eneste sæson havde købt nye kantspillere ind. Der var et større mere sexernavn Joe Cole, og Joe Cole havde bare slidt sig tilbage ind i den Chelsea startopstilling igen og igen og igen. Og så kommer han til Liverpool, og så vil Roy Hodgson bruge ham som 10. Og jeg kan faktisk huske, at der var nogen, der tænkte, og jeg kunne også godt købe præmissen, der hed, okay, så er det godt være, at vi skal stå lidt dybere på banen og sådan nogle ting. Men det der med at få Joe Cole ind og give ham fri rolle i 10'eren, som sådan det store kreative omdrejningspunkt på det her Liverpool-hold, det kan sgu godt være, det kan et eller andet. Det må vi se på. Og så går han ind og får rødt kort i sin debut, og det går ned ad bakke derfra. Og så går vi rigtig nok over til at spille utrolig meget 4-4-2. Meget, meget direkte. Virkelig en playbook taget direkte ud af FCK anno 2000-2001. Det var ikke... altså... Jeg køber simpelthen ikke det der med, at vi ikke gav ham the benefit of the doubt, at vi ikke gav ham en chance. Han gik ind fra første fløjt og viste sig fuldstændig in over his head som Liverpool-manager. Jeg kommer ikke til at lave en slavisk gennemgang igen, men man må altså selv gå på det mørke internet, jeg har lyst til at kalde det. Det er det jo dog ikke. Men i hvert fald gå på den del af internettet, man aldrig må besøge, Sempa, fordi der ligger alle resultatlisterne og så videre. Men jeg har alligevel bedt jer om at udvælge nogle kampe, som står desværre rigtig skarpt i jeres hukommelse, som nogle af de kampe, hvor man bare kunne mærke, det her, det ender ikke godt. Martin, har du et opgør eller to, hvor du tænker, min Gud, hvis jeg dog bare måtte fjerne et Liverpool-minde, så skulle det være den her kamp? Jeg har to. Okay. Den ene, den kan man til dels undskylde. Det var Liga Cup. Jeg kan ikke huske, hvad den hed på det tidspunkt. Det var ikke blevet til Carabao Cup endnu. Det hed nok Milk Cup eller noget i den stil. Men der ryger Liverpool ud hjemme til Northampton fra League 2. Og når jeg siger, at man til dels kan undskylde den, så er det jo noget med, hvordan man stiller op. Og vi kender det også nu til dags, det her med, at det er jo ikke altid, at man foretrækker sin faste startelver. Men det er jo pinligt. Altså, det er jo virkelig, virkelig pinligt. Den anden kamp, det er Blackpool-kampen, som spilles. Altså Blackpool, der var oprykker.
spilles, jeg tror det er noget med U1 af november måned, og han er ude på det her herlige pressemøde om fredagen, før den her Blackpool-kamp om lørdagen. Og så siger han, I'm one of the most the best coaches in Europe, og så kalder han det en fornærmelse, at man sætter spørgsmålstegn ved, om han kan håndtere sådan en Liverpool-trup. Og der bliver jeg bare nødt til at sige, når de så dagen efter går ud og taber hjemme på Anfield til Blackpool, at der var måske en del om snakken. Og han har på alle mulige områder haft så mange mærkelige citater i den tid, han har været Liverpool-manager. Og det her, det var virkelig en af de allermest mærkelige, han kom med, fordi han kunne jo slet ikke stå på mål for det her med at skulle stå i spidsen af et Liverpool-hold. Og når man taber hjemme til Blackpool, kort efter man er røget ud til et League 2-mandskab i Liga-koppen, så ser man jo bare endnu flere faresignaler på, om det skal fortsætte. Men der var jo mange flere. Jeg kunne jo sidde en liste af alverdens mærkelige kampe. Men det er det 2, som jeg husker det, som står lysende klart. Ja, de er spot on, ikke? Også fordi Northampton Town, de er ikke bare League 2, de ligger nummer 17 i League 2, da vi møder dem. De er i elendig form. Og Liverpool taber til Northampton Town. Og det er rigtigt, der var mange roteringer, det var et andet hold, vi sendte på banen og sådan nogle ting. Men udtrykket var så fladt. Det var ikke det mindste ufortjent, at Liverpool går ind og taber til Northampton Town. Blackpool, det er en evig popquiz-klassiker. Der er et hold, som har ligget i Premier League, som Liverpool har mødt og aldrig vundet over. Det er Blackpool, for de var op en sæson, hvor Liverpool havde Roy Hodgson som manager, så dem vandt vi ikke over. Så det er det eneste hold i England, der er ubesejret mod Liverpool. De når jo faktisk også at tabe på udebanen til Blackpool, før en Roy Hodgson stopper. Lige præcis, det var helt rædsomt. Helt uhyggeligt. Og så er der bare de her, og det er sådan en klassisk sådan lakmustest på sådan nogle managers under pres, det er derby-kampene. Jeg kan huske der, da jeg vidste, at nu var det endegyldigt for evigt slut for Brendan Rodgers i Liverpool, det er, da vi tager til Old Trafford og ikke spiller fodbold mod United. Så ved man bare, nu er det slut. Og derby-kampene under Roy Hodgson der om efteråret, både United, hvor vi taber, og så den der 2-0 mod Everton. Vi er ikke på banen. Der er ingen tænding. Der er ingenting. Det var helt forfærdelige kampe at være viden til. Men der, hvor jeg har allermest imod ham i forbindelse med det her citat forud for Blackpool-kampen, det er det der med, at han forsøger på at leve på sine meritter. Altså, one of the most respected coaches in Europe. Altså, det er bare sådan noget. Det er jo en fuldstændig ubrugelig kommentar, når der bliver sat et spørgsmålstegn ved, om han kan håndtere en trup med stjerner, som der jo, som du selv var inde på før, trods alt stadigvæk var i klubben. Altså, og det der med, at det er en fornærmelse, i stedet for at have noget fokus på, hvad er det, vi faktisk ikke evner at gøre lige for tiden på en fodboldbane, velvidende, at sæsonen stadigvæk er en lille smule ung, og så videre, så var der jo bare nogle tydelige tegn på, at det her, det er simpelthen ikke, det er ikke kompatibelt med Liverpool, at han stod i spidsen af dem. Og det var det mest urovækkende, som der overhovedet fandtes på det tidspunkt. Altså, puha. Liverpool taber altså 2-0 til Everton i oktober, og har dermed på det her tidspunkt tabt 4, fået 3 uafgjorte og vundet 1 i 8 kampe i Premier League. Hodgson, han udtaler efter opgøret, at han er faktisk ret glad og tilfreds for Liverpools anden halvleg i opgøret. Men det var jo også gode hold, vi mødte. Det var altid fuldstændig magnificent hold. Altså, Northampton Town var et magnificent fodboldhold, som man bare måtte tage hatten af for. Jeg bliver nødt til... Travligt at få det program som ny. Altså kampprogram som ny. Ja, det er det. Ja, alle ved, at bananskralden ligger i Northampton Town. Det har du sagt til mig meget, meget tidligt i vores relation. Det er rigtigt, ja. Det kan jeg faktisk godt huske, når du siger det. Men alligevel, nu ridser jeg bare lidt op. Altså, efter den her kommentar i et lokalt derby mod Everton. Altså, et er fair play. Under Sir Alex Ferguson har man efterhånden i Liverpool-land vendt sig til, at Manchester United er foran Liverpool. Man har ikke accepteret det dybt ind i sit sjæl og sit hjerte, men hjernen forstår godt, at de er bedre mandskab og mere vindende. Sådan er det i den her periode. Så har man sine små opblomstringer. Men man skal altid være bedre end Everton. Det er altså selvforståelsen i Liverpool-land. Om end, at jeg ikke er sådan frygtelig gammel ved det her tidspunkt. Jeg er stadig en ung dreng, ung mand, men så er det også endda i min selvforståelse, at det må ikke gå så grelt, og slet ikke at gå ud og rose modstanderen på den måde bagefter. Det holder ikke, når man selv er i krise her. Men jeg tror ikke, vi kan komme udenom et af de citater, jeg tror har brændemærket sig mest riser. Det er noget med omkring Liverpools størrelse og selvforståelse, og det der med,
Ja, du ved godt, hvor jeg vil hen. Ja. Vil du ikke bare gribe den bold, og så lige riste op for lytterne, der sidder helt skræmte derude? Vel aldrig være, da Roy Hodgson udtaler, at Liverpool ikke er for store til at rykke ned. Hvad er der i det citat, som det er, stadigvæk vækker gro i dig? Det er jo igen tilbage til det her med, at han konstant og hele tiden skulle tage klubben ned, i stedet for sig selv op. Som Martin siger, jeg er en af de mest respekterede managers i fodbold. Han har været rundt i hele Europa, snakker 8 sprog, og så kommer den her mærkelige klub med de her mærkelige skavser, der har alle mulige forventninger til, hvordan deres fodboldhold skal spille, og ligesom ikke bare kan respektere, at andre fodboldhold også kan være gode, som for eksempel Northampton Town og Blackpool, ikke? Og det er et af de mest skræmmende, uhyggelige citater, fordi manden har jo langt hen ad vejen den pointe, at han kommer ind på et tidspunkt, hvor Liverpool er rigtig, rigtig, rigtig dårligt kørende, og det er rigtigt, vi skal have arbejdstøjet på, der skal arbejdes hårdt, men prøv at lægge mærke til, at det er stort set samme situation, for at trække en parallel, vi står i, da Jürgen Klopp kommer ind nogle år senere, hvor han også siger, nu skal vi arbejde hårdt, og vi skal arbejde hårdt sammen, alt det der. Men det er bare på en måde, hvor man samtidig lægger nogle linjer og siger, hvis vi gør det, så kan vi nå frem til et sted, hvor vi sammen kan få genrejst den her glorværdige, fantastiske fodboldklub, som vi alle sammen er fucking enige om, er den mest specielle fodboldklub i hele verden. Er 100% enige om, selvfølgelig er for store til at rykke ned, og selvfølgelig er en klub, der er dybt speciel og skal vinde over Everton altid og hele tiden. Ikke? Men det var den der evige sådan prikken til selvforståelsen i Liverpool, som Roy Hodgson yndede at gøre, og jeg kunne simpelthen ikke se, hvad det var, han ville med det. Jeg kunne ikke se, hvordan det skulle gøre ham. Det skulle give bedre stemning, det skulle gøre mere populært, hvad var det, han ville med at prøve på at overtale os Liverpool-fans til, at vi faktisk slet ikke er så specielle, som vi render rundt og tror selv. Jeg forstod det ikke. Det er vel også noget af det mest kritiske, du overhovedet kan gøre, når du kommer til en fodboldklub, hvor der er der er en glorværdig historie, som man gerne vil tilbage og snuse til, eller i hvert fald måske mirakuløst genskabe. Det er jo så ikke lige den her sæson, at vi kommer i nærheden af det. Men noget andet er også, hvis der dog bare var en lokal historiker, der lige har sat sig ned med manden, bare lige lavet et kort oprids i en halv time og lige sagt, det er Liverpool og deres selvforståelse i England. Bare lige så du ved det. De er ikke en del af England. De er Liverpool. Så var man også noget langt den ad vejen, men det insisterede altså på at sige, at Liverpool ikke var for stor til at rykke ned. Det er den ene ting, og så ligger der jo også, kan jeg jo nærmest mærke nu, hvor jeg sådan får noget Phantom-kamp og så videre op, der er jo også en måde, hvorpå han kan sige, og det kan godt være, at vi kan møde Northampton sådan lidt mere, lidt oftere i fremtiden, hvis vi bliver ved med at rykke ned. Så der er måske også et eller andet sted, han begynder også at massere os lidt, Martin, omkring, det kan godt blive meget værre det her, men bare rolig, jeg er her, og jeg er en dygtig manager, der nok skal få os længere ned i rækkerne. Der er så meget af det her citat, jeg simpelthen ikke forstår. Og derudover så er jeg jo enormt respekteret. Husk det. Nej, jeg må bare sige, da han kommer med de der mærkelige udtalelser, der er holdet mig bekendt også jeg tror det ligger nummer 17 eller 18 eller sådan noget, og det er jo fuldstændig, det er måske det eneste tidspunkt, han får ret på i Liverpool, det er jo, at de er jo faktisk et bundhold. De har så efterfølgende 3 kampe, de vinder, og så fjerner de sig fra den her bund igen, men da han er ude med det der mærkelige citat, der ligger de jo og roder rundt dernede. Og så er det jo endnu mere mærkværdigt, at man nærmest går ud og kalder sådan en halv nedrykning, fordi så har man helgarderet sig selv, og ja, jeg er her, og jeg skal nok løfte sig op igen. Og det er altså sygt underligt. Det er også lige vigtigt for tidslinjen i det her. Det er, nu nævner jeg som et nedslagspunkt den her forløbige status med 8 kampe spillet, hvor Liverpool altså har tabt 4, fået 3 uafgjorte og vundet 1 i Premier League og sige, kommer altså efter nederlaget til Everton ud og siger, at Liverpool spillede en god anden halvleg, så hooray, den kan I gå hjem og nyde til aftenscenen. Men det er jo altså også, at det er lige præcis i de her dage, og det her, hvad kan man sige, korte tidsspektrum, at Fenway Sports Group får købt Liverpool FC. Og har altså muligheden for at gå ind og sige, nå hold da op, der er der sørme en figur her, som ikke rigtig passer ind. Lad os lige gå ind og sætte vores aftryk og sige, ikke ham her, vi kører noget midlertidigt interim, om man vil manager, indtil vi lige får styr på, hvad det er for en retning, vi skal. De har altså muligheden for, der er en mulighed her, til John Henry og company, til at gå ind og sige,
bare rolig venner, vi har den, han er ikke manager mere, og så finde ud af det derfra. Men, Riese, er det måske Fenway Sports Groups første store fejl, at man ikke bare får losset Roy Hodgson på porten og sagt, det der går sgu ikke, makker? Ja, både og, ikke? Altså, man kommer ind som ny ejer i en fodboldklub 3 måneder inden i sæsonen. Manageren er lige blevet ansat. Man skal lige have styr på butikken, se hvor det egentlig er, der er hul i båden. Altså, at de venter 3 måneder med at trykke på knappen, det kan jeg godt tilgive dem. Kan du det, dit mentale helbred taget i betragtning, og dit meget, meget lange mørke 3 måneder? Ja, jamen den synes jeg egentlig ikke er så meget på FSG, den der. Den er mere på dem, der ansat manden 3 måneder forinden. Hickson Gillette og Martin Burrow i fin forening. Og hvis vi skal være bare en lille smule søde i en meget uhyggelig stund, vi gennemlever her sammen, så må vi jo også sige, at Liverpool rent faktisk går ubesejret igennem Europa League-kampagnen. De slår et hold fra Makedonien ud i første kvalrunde. De slår Trabzonspor ud i anden kvalrunde. De går ubesejret igennem gruppespillet mod Napoli og et eller andet hollandsk hold. Og måske var der også noget, jeg kan ikke huske, det tredje hold, 4 hold, men også med. Et stort hold. Steaua Bukarest var det. Er rigtigt, ja. Steaua, ja. Eller Steaua så, okay. Fair nok. Men alle de kampe er ubesejret. Så indimellem alle de her lortekampe, som vi får præsenteret hjemme i Premier League, så går de jo trods alt ubesejret gennem Europa. 3 virkelig kedeligt 0-0-kampe, kan jeg huske, og også en 1-1-kamp, men slår Napoli hjemme og slår Bukarest hjemme og sådan noget. Så det vil sige, at vi er for hårde. Han har fattet Liverpools DNA, at det er ligesom Europa, der er det vigtige. Ja, vi skal jo tilbage i Europa. Under the Anfield Lights, European Nights, you know. Ej, men i forhold til spørgsmålet omkring, hvorfor FSG ikke bare går ind og sækker ham lige med det samme, så kan der jo også være et eller andet der. Altså igen, det er ikke noget, der står sådan i lysende erindring, men der kan jo sagtens have været et eller andet der med, at ja, det kan godt være, at vi ikke toppræsterer derhjemme, men til gengæld, så er det jo ikke hver kamp, der tabes eller sættes point i. Men Riese, det ved vi jo faktisk fra den forrige sæson, Liverpool spillede, hvis vi lige hopper ind i nutiden her, 23-24 sæsonen, der nægtede Martin Busk jo at se de her Europa League-kampe for Liverpool. Det må være fordi det kærlige... det er jo netop det her med, at han vil ikke have ødelagt det gode minde for Roy Hodgsons gruppespil. De magiske torsdag aftener. Det kan også være, det var derfor, han er så positiv over for Liverpools europæiske kampagne den sæson, fordi han ikke så den. Det var en anden tid. Det er en grad en anden tid. En virkelig anden tid, ja. Men for helvede. Jeg vidste, jeg aldrig skulle have kastet mig ud det her, men det er alligevel et eller andet sted meget underholdende og meget groopvækkende, men man kommer virkelig tilbage. Kan I også mærke gåsehuden på armene, og Riese for fanden, som var igennem her. Var det her det længste halvår af dit liv som Liverpool-fan? Ja, med afstand. Fortæl mig om, Det var decideret. Det var rædselsfuldt. Ja, man kunne godt have trykket på knappen der efter 3 måneder, da FSG kommer ind, men selvfølgelig skal man lige ind og finde ud af, hvor det sejler, og hvem der skal have tøjlerne der. Men det var decideret rædselsfuldt, også fordi der var ikke, jeg havde ikke noget håb om, at det her blev bedre på noget tidspunkt. Altså, der var trods alt andre gange, hvor man har siddet med sådan nogle managers, så har de givet en, altså med Benitez håbede man jo hele tiden på, at han kunne vende det igen, ikke? Med Brendan Rodgers håbede man hele tiden på, at han kunne vende det igen. Der var et eller andet håb, man kunne tænde aller bagerst inde i hjernebakken der. Det her, det er den periode som Liverpool-fan, hvor jeg grundlæggende ikke troede på, at det her, det ville blive bedre. Altså, så længe Roy Hodgson var i spidsen for det hold, så kunne det godt være, at vi vandt nogle kampe i Europa League, eller ikke var decideret pinlige mod et eller andet hold i Premier League. Men jeg købte aldrig den der med, at det her kan blive et vendepunkt. Ja, det kan godt være, at det bliver en vendepunkt på den måde, at vi vandt 3-4 kampe, og så lå vi ikke til nedrykning i det mindste, som Liverpool. Men selve ideen om, at Liverpool under Roy Hodgson skulle finde et eller andet vendepunkt, der gjorde, at det her kunne blive godt, den havde jeg ikke. Og det er rædselsfuldt som Liverpool-fan. Det er det værste, jeg ved, det er ikke at have lyst til at se Liverpool. Ikke kunne finde et eller andet håb inde i om, at nu tænder jeg på den her kamp, og så kan det være, at Liverpool spiller fantastisk, og bliver ved med at spille fantastisk, og så på et eller andet tidspunkt bliver mester. Jeg troede simpelthen ikke på det. Det var simpelthen decideret
apatisk, ikke? I den periode. Værste følelse i fodbold. Fordelen var jo trods alt dengang, at de var ikke på tv altid. Det er selvfølgelig rigtigt. Men ja, det var sgu et langt halvår, og det halvår starter ud med Hicks og Gillette og Roy Hodgson. Det kan jo helt seriøst ikke blive værre. Altså, men hold nu op. Det var godt, der kom... men han klarede det jo fint selv. Han klarede jo fint selv at stoppe sit eget engagement i Liverpool. Ja. Ja. Og så et eller andet sted, altså hvis vi lige tager placeringerne 10, 17, 13, 13, 16, 15, 18, 19, 18, amen, 12, og så begynder det at gå lidt fremad, men man er jo bare i midten af det hele, og det er en suppedas, og hvad skal det ende med? Og så er det netop efter nytår, så går den sgu ikke længere. Og vores gode venner, han får sparket. Hvad kommer det efter? Hvad er det, der er udslagsgivende for jer, når I ser tilbage på den her tid? Hvorfor er det, at Liverpool så siger, nu har vi altså set rigeligt? Jamen det er jo, starter 2011 ud med at slå Bolton. Kan det passe? På årets første dag. Yes. Og så tager vi til Ewood Park og Blackburn, og vi bliver skilt ad. Altså, den kamp kan jeg faktisk tydeligt huske. Jeg taber 3-1, men er bagud 3-0. Bliver skilt ad mod Blackburn. Og der kan man bare sige, så skal det jo slutte. Altså, vi står over for noget FA Cup den kommende weekend efter. Og det er jo bare der, hvor man forlyder det i hvert fald, bliver enig med ham om at stoppe, men hvor han jo bliver sparket ud med alt, hvad han nu kan sparkes ud med. At vi så alligevel ryger ud i FA Cup'en, det er jo noget andet, men det var også hans skyld, selvom han ikke var der længere. Altså, det var jo der, det skulle ske. Sjovt nok var der ikke, og hvorfor, det kan jeg ikke huske, det kan være, at du kan det, Riese, men der var jo ikke det her fuldendte juleprogram og decemberprogram, som vi plejer at se. De spillede jo faktisk kun et par kampe, eller 3 i december. Som jo også, som jeg husker, det blev tabt. Men, så det har jo været bygget op. Det har været bygget op til, at selvfølgelig skulle han ud. Ja. Og så gik den jo bare ikke længere derfra. Nej, hvis ikke det havde været den kamp, så er det næste kamp, han tabte. Det er så meget, at siger, der kommer FA Cup, der kommer også et transfervindue. Og på det tidspunkt, der har FSG haft 3 måneder til at se manden an. Det kan godt være, at man ikke lige har ville pege på ham og sige, det er din skyld. Og nu har man brugt 3 måneder på at finde ud af, hvis skyld det er, Liverpool er så dårligt. Og så har man sjovt nok fundet ud af, det var manden på sidelinjens skyld. Der var ingen undskyldninger for ham tilbage på nogen som helst måder. Så langt om længe blev vi udfriet fra vores ledelser. Ud med Roy Hodgson, Kenneth Dalglish tilbage. Og så et legendarisk transfervindue, hvor vi satte ny klubrekord ved at smide boksen for Andy Carroll. Så der var alt jo godt igen. Men måske også et eller andet sted en vigtig pointe er også, at i det transfervindue er det jo altså også den 28. januar, at vi går ud og smider 22,8 millioner pund for Luis Suarez. Og det er måske der, at vi har vores unge Padawan med fortænder, der virkelig er sultne efter både skuldre og alt muligt andet, men også efter mål. Og han går altså ind og vinder det om et par sæsoner senere. Egenhændigt vil nogen måske mene. Det er fristet til at sige, ja, det kan jeg godt skrive under på. Men alligevel, hvis vi lige skal se på Roy Hodgson, han får altså sparket, og det gør han, hvis jeg ikke husker ikke forkert, den 8. januar 2011. Da den her nyhed så kommer, hvor glade er I? Hvor lettet er I? Hvordan reagerer I, da nyheden kommer om, at nu er det forbi? Det er jo lidt mærkeligt spørgsmål, du kommer med der. Men altså, nu svarer jeg på vores begges vegne, vi er jo lykkelige. Altså, mega lykkelige. Fordi det var jo... det var for det første en nødvendighed, og for det andet så var det bare første skridt hen mod noget, der formentlig, eller som 100 gange bare ville blive bedre, uanset hvem du installerede på posten, enten midlertidigt eller som fast. Så altså, igen, jeg husker ikke dagen andet end, at det kom, som jeg lige erindrer tilbage, så kom det jo som en fin naturlighed. Snakken havde jo gået i ugerne op til, taber årets sidste hjemmekamp i december til Wolves hjemme, alt sejlede jo. Så det var en fin dag. Det var en fin dag. Hvad med hos dig, Riese? Jamen det samme, det var forventeligt. Man vidste, det ville komme, og så var det egentlig bare en lettelse, at det så kom. Endelig kom. Ikke? Og så nyheden om, at Dalglish kommer tilbage på trænerpositionen der som interim. Jamen,
Det var jo heller ikke en manager, jeg så som værende fremtiden for Liverpool. Men han skulle nok heller ikke have haft jobbet permanent, men at få ham ind tilbage som interim, bare det der med at få en manager, der kendte klubben, altså det var, du erstattede den manager i Liverpools historie, der har haft mindst Liverpool DNA med Mr. Liverpool. Altså, det kan godt være, at han ikke var Kenneth Dalglish. Han var sgu også glad for sin 4-4-2, og hans meritter lå mildest talt også nogle år tilbage som manager. Men han forstod klubben. Han kunne aldrig drømme om at komme ud med de udtalelser efter dårlige kampe, som Roy Hodgson gjorde. Det var en lettelsens dag. Da vi endelig blev fri for ham. Ja, og det er jo ikke fordi Kenny Dalglish, han vinder alt, hvad han rører ved derfra. Altså tværtimod, det er jo en lidt træg start, også for ham, og det der kaos, der var efterladt af Roy Hodgson, men fuldstændig enig. Altså kongen, for mig i hvert fald, over dem alle, som er tilbage. Og ja, midlertidigt, men det var jo bare langt bedre, end det vi havde. Må man sige. Hvis vi træder ud i lyset igen, her fra den mørke periode under Roy Hodgson, og ser lidt på, hvilke konsekvenser havde ansættelsen af Roy Hodgson for Liverpool. Fordi et er det resultatmæssige, at det var en sæson til glemmebogen, og meget blev hvad kan man sige, skyllet ud i lokummet i løbet af en efterårssæson, der var mildest talt meget, meget undervældende. Men når man sådan ser på det store hele, altså hvor lange var eftervirkningerne, konsekvenserne af dårlig rekruttering, konsekvenserne af en dårlig holdsammensætning, afskeden med Fernando Torres, var det også fremprovokeret af det her? Hvad sidder I og tænker på? Og ansættelsen af Hodgson kostede Liverpool det her. Hvad kommer så frem? Jamen, jeg tror egentlig, at Fernando Torres var smuttet uanset. Det er det, der forlyder i hvert fald. Og det var mere i forhold til investeringer i truppen. Altså, der var en utilfredshed med ejerskabet af Liverpool. Der var en utilfredshed med, at man havde været så tæt på mesterskabet der i 8-9, og så ikke havde lavet de nødvendige investeringer. Det tror jeg altså var sket uanset hvilken manager. Jeg siger ikke, at det ikke også spillede ind, og at man muligvis godt kunne have holdt ham til sommer eller et eller andet. Men jeg tror muligvis, at han var smuttet uanset. Og hvis man så kigger på de spillere, han ellers købte Roy Hodgson, så kan man sige, at der var ikke nogen af dem, der kostede forfærdelig mange penge, og langt de fleste af dem, de blev kylet ud på røv og albuer transfervinduet efter, ikke? Altså, Christian Poulsen fik lov til at få gå gratis. Vi tjente faktisk penge på Milan Jovanovic, som vi fik solgt til Anderlecht. Shrewd købmandskab af den gode Roy Hodgson. Så på den måde, så var der var ikke de der eftervirkninger, hvor han jo havde købt 3 aldrende Real Madrid-spillere på 5-årskontrakter til alt for høj løn, der bare sad og malkede klubben for penge. På den måde, så efterlod han ikke på den måde et kæmpe krater. Men jeg tror, der var sket noget i forhold til den gennemgribende følelse af middelmådighed, som man havde under Roy Hodgson der, som det var et granatchok. Det var simpelthen et granatchok. Altså er der en ting, Liverpool aldrig nogensinde skal finde sig i, så er det middelmådighed. Og jeg tænker, at når man senere kiggede på nogle af de managers, vi havde, og hvornår de skulle have været kylet ud, for eksempel, så kunne man altid holde Roy Hodgson op og sige, okay, slap lige af, det er trods alt ikke Roy Hodgson, det her vel, men det må bare heller aldrig nogensinde blive målestokken for en klub som Liverpool. Så på den måde, så var han den manager for mig at se, der introducerede middelmådighed til Liverpool. Og den middelmådighed fik vi først for alvor smidt på porten, da Jürgen Klopp kom til i 2015. Jamen, jeg kan kun sige det samme. Altså, skulle Kenny Dalglish, han fik tilbudt en 3-årig kontrakt efter sin periode som midlertidig. Det var jo på daværende tidspunkt med vores elskede konge af hele klubben, jamen, så var det også forkert. Det var nok også middelmådigt. Og det samme med Brendan Rodgers, som jo et eller andet sted starter stærkt ud, men som jo var ved i middelmådigheden, som jeg lige husker tilbage på det. Og på trods af at være tæt på og så videre, var han jo aldrig blevet til den manager, som vi gerne vil have. Vi kan tale om i dag, Arne Slot.
jamen der er noget data og noget grundlag bag, og hvad er det, han står for? Er der noget, han hader, så er det middelmådighed. Og det har han været ude offentligt at sige, og så videre. Jeg kan da godt, på trods af den her start, der har været på den her Premier League-periode med Arne Slot, så kan jeg da også godt være en lille smule i tvivl. Altså, ender det ud i middelmådighed? Og nej, det kan ikke alt sammen være Jürgen Klopp, men jeg tror på, at den her nye barriere for, hvad det er, vi skal undgå fra den gang, den er sat rigtig, rigtig højt, eller ikke barriere, bare hedder det, er sat rigtig, rigtig højt. Altså, det bliver man alt andet nødt til. Og det kan være, det er noget af det, som man mange år efter har lært, uagtet hvilken ledelse, som er i spidsen af Liverpool, at det må vi simpelthen aldrig gå ned på igen. Er den her periode, Roy Hodgson, æraen, er det mørkeste kapitel i Liverpools sportslige historie, var lige vigtigt at sige. Der er et par rigtig, rigtig grimme historier i bagagen der, men sådan sportsligt set i klubbens historie, er det mørkeste kapitel? Ja, det er det på sin vis, men altså, der har også været andre. Jeg kan også godt huske Souness som manager, for eksempel, hvor at det var ikke 20 år siden Liverpool havde vundet mesterskabet. Der tog han reelt en stor klub og gjorde den middelmådig på ganske kort tid. På en eller anden måde var der nogle undskyldninger i forhold til ejerforhold og i forhold til nogle ting, der i forvejen knirkede helt vildt i fugerne på et Liverpool-hold, der ikke havde vundet mesterskabet i 20 år, da han kommer ind, Roy Hodgson. Ikke? Men igen, Graham Souness havde også bare noget historik med klubben. Det er rigtigt. Og det er bare den markante forskel. Ja. Og det er ikke for at afbryde dig og for at tage over, men jeg har et klart og simpelt svar, der hedder ja. Ja. Så da jeg skrev til jer og sagde, jeg har fået en idé, vi skal lave en Halloween special om Roy Hodgson i Iran. Kunne I så mærke uhyggen? Ja. I den grad. Jeg var skræmt fra den dag, du skrev, og har været det lige siden, og det har handlet om at få det her overstået, så vi kan for alvor få lagt låg på, fordi det er aldrig endnu lykkes mig sådan for alvor. Det er jeg glad for nu tager vi hul på anden del, hvor vi går slavisk igennem alle kampene, Martin. Nej, du bliver fri. Men det er et mørkt kapitel i Liverpool-historien, og læren af det her er, at når man skal ansætte en ny træner i Liverpool, så er det selvfølgelig vigtigt, at det er en dygtig træner, men det er også vigtigt, at man får en mand ind, som på sin vis forstår, hvad det er for en institution, han skal til at råde over. Han behøver ikke op på den måde omfavnende, som Jürgen gør, eller som andre store Liverpool-managers har gjort, før Jürgen kom til, men bare det der med at forstå klubben er en rigtig god start. Er det den store lære af det her? 100%, 300%. Altså det var det, der var det største problem. Det var, hvor fejlkastet han var rent personlighedsmæssigt til Liverpool i forhold til. Fordi Liverpool er en klub, hvor det kan godt være, at man skal fokusere på hårdt arbejde, og man elsker hårdt arbejde og sådan noget ting, men du må aldrig nogensinde acceptere, at målet for det hårde arbejde er andet end, at Liverpool skal spille fantastisk fodbold og vinde mesterskaber. Og det var det, Jürgen Klopp 100% gjorde. Jeg kan huske første kamp med Jürgen Klopp, det var sådan en Spurs-kamp, hvor vi løb. Og det var en rædsom kamp. Den var kedelig. Liverpool skabte ingenting. Men man sad med følelsen af, hvis vi kan holde til det her, hvis det her er bunden, den nye bund, der er lagt, jamen så kan det blive rigtig sjovt til sidst. Så 100% læren af Roy Hodgson, det er, at manageren, der er i Liverpool, skal til enhver tid være stor nok til klubben, og det hænger ikke nødvendigvis kun lige sammen med de aktuelle sportslige resultater. Stærkt. Og lad os så sige under final note, nu er det slut med uhyggen herfra, fordi vi er altså også nået til bunds med vores Halloween-special. Jeg vil bare lige på vores allesammens vegne sige, at den gode Roy Hodgson har jo vist sig efterfølgende alle sine mangler til trods og så videre. Han har jo vist sig at være en glimrende figur i fodbold England på sin vis, og i sine rette roller og på sin rette hylde. Men Liverpool, det var sgu et mismatch. Ja, han er en fin midterklubmanager. Ja. Fin. Og det samme, når vi taler landshold. Altså, og en sød og rar fyr, i hvert fald på sin endnu ældre år, end da han kom til som 62-årig. Altså, men sidenhen har jeg jo lært at elske måske og tage munden lidt for fuld, men jeg kan sgu på mange områder godt lide ham den dag i dag. Ikke for det, han præsterede i sine 5,5 måneder i Liverpool, men mere det, han har stået for sidenhen, og
alle de her fantastiske ansigtsudtryk, han har lagt for dagen i sin tid som engelsk manager og så videre. Der har været et eller andet over ham, men sådan er det jo med især mænd, der ældes. Med ynde. Med ynde, eller hvad det nu blev. Ja. Og det gjorde han så efter han fyldte 65. Ja. Det er stærkt. Ja. Sådan. Er det rart at være færdig med det her? Ja, det synes jeg. Ja, det er altså genial tanke, du kom med der, fordi det er jo sådan en psykologteam, vi så har siddet i her, og så kan vi for alvor få lagt det her låg på. Skal vi så lige sammen lige ryste æres? Kan lige slippe skuldrene en gang, og så komme ud af uhyggen? Det var helt terapeutisk. Det var det. Det var godt. Jeg glæder mig til Valentine's Day, hvor vi snakker om Jürgen Klopp. Ja, det er... Ja, det... Okay, det er faktisk en rigtig god idé. Skal det ikke være en aftale? Jamen altså, det kan vi godt sige, fordi jeg vil have sagt for ikke så mange måneder siden, det var for tidligt. Det var simpelthen for tidligt at gå tilbage i de der følelser, men det kan vi måske godt gøre nu. Der er noget tid til. Ja, glimrende. Kære lytter, vi håbede, at du også kom ud af uhyggen igen. Bare roligt, det var bare et spøgelseshus, og det var kun et halvt år. Og Liverpool, de tog altså med Kenny Dalglish et år efter en tur til Wembley, og vandt på ganske overbeviste manér en flot finalesejr og vandt Liga Cup, og så var vi back on track. Liverpool was back. Andreas Brøndse Riise, Martin Busk, tak for at uhygge sammen med mig. Selv tak.